Rin Kawasaki, Z900 i 2 år. Det her, det er min anmeldelse af mit ejerskab og mit oplevelser med min Z900. I de 2 år, jeg har haft min motorcykel, har jeg kørt snart 24.000 km. Nogle de vil sige, det er meget, og andre de vil sige, det er lidt. Min Z900 er ikke min første motorcykel. Det er min nummer 2 motorcykel, som jeg ejer. Og det er den første motorcykel, som jeg har købt fra helt splinter ny. Mit mål med den motorcykel, jeg skulle ud og købe, da jeg kiggede efter en ny motorcykel, var, at det var en motorcykel, som jeg sad meget bedre på i forhold til min daværende motorcykel, som var en Honda CBR 600 F2. En fin motorcykel, men jeg fik simpelthen ondt i ryggen og håndledene, og ja, jeg synes, jeg sad lidt dårligt på. Så krav til den nye motorcykel, det var, at jeg skulle sidde meget bedre på den, og det skulle være en motorcykel, jeg kunne have i mange år. Hvis jeg skal prøve at nævne nogle ting, som jeg har været mindre tilfreds med i forhold til min motorcykel, så vil noget af det første, jeg tænker på, det vil være serviceintervallerne. De har været ret korte, forstået på den måde, at det første service er på 1000 km, og så derefter så er det hver 6000 km. Men når man kører meget, så rammer man altså hurtigt 6000 og 12000 og 18000. Jeg er efterfølgende blevet kontaktet af Kawasaki i forhold til de her serviceintervaller. Og siden at Kawasaki har lavet en opgraderet udgave af Z900 2020, der laver de også deres serviceintervaller om, så i stedet for det er hver 6.000 km, så er det hver 12.000 km. Jeg vil sige, at efter 2 år, så er jeg stadigvæk rigtig glad for at komme ned til min motorcykel og så svinge benet hen over den og tage en tur. Glæden er lige så stor som første gang, jeg hentede motorcyklen. Og det bevidner jo bare, at det har været det rigtige valg for mig, at det skulle være en Kawasaki Z900.